Her er en forsvarsøvelse, hvor angriberen starter. Jeg løber frem her til linjen. Jeg løber frem til 3 meter og bakker tilbage. Og når angriberen er ved 3 meter igen, jamen, så angriber han. Yep. Husk at komme frem skråstil i forhold til vinden, om det er venstre eller højre, her i situationen med Henrik, hvor vi kommer frem og lokker ham den her vej, og derfor får lettere ved at lukke ham ned.